Hej William. Hej. Hej far. Er du en flot fyr? Ja. Er du en charmetrol? Ja. Hvor gammel er du? 3 år. Må jeg se fingrene? 1, 2, 3. Ja. Det er nemlig rigtigt. Jeg mener. Ja. Det er 3 år. Det er 3 år. Er det ikke 3 år? Nej. Nej. Hvad så? Er du fræk i dag? 1, 2, 3. Er du fræk i dag? Nej. Nej. Hvem har fødselsdag i dag? Det er jeg. Har du det? Ja. Hvem har vi sunget fødselsdagssang for i morges? Fætter du det? Ja, og hvordan synger man? Kan du huske den? I Det er vi. Nej, okay. Fætter du det? fødselsdag. Hurra. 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 Hej, sikker sig. Gøy. Fose. Sikke sig. Det er dejligt. Sukkerløv. Okay, ja, det. Nu har vi set, hvad bænden gå. Hurra. Hurra. Ej. Så skal hun hjem. Holde ferie og komme med igen. Og dejlig sukkerløv og kager til. Tillykke, faste Dorte. Yes! Fætter Dorte! Fedt i dag!